Jeg hedder Thomas, og jeg er kapelmester på Lindsborgs festspilopsætning af Matador, og jeg ønsker jer alle sammen en glædelig jul og et godt nytår. Som kapelmester på en forestilling har man ansvaret for både dem, der står og synger på scenen, og man har ansvaret for orkestret. Og jeg glæder mig, som jeg altid har gjort, til dette samspil mellem orkestret og solisterne og koret på scenen. Det er skønt at få lov til at have et rigtig godt orkester, som kan bakke sangerne og koristerne op på scenen, og det bliver skønt igen i år at få lov til at prøve at få dette samspil til at fungere så godt som muligt. Der er en masse gode sange, en masse swing-sange, vi er tilbage i 40'erne og 50'erne langt hen ad vejen, så der bliver noget at vrikke til, om man så må sige. Så det bliver skønt, det glæder jeg mig rigtig meget til.